Kender du også det med at vågne om morgenen og føle sig endnu mere træt, end da man gik i seng aften før? Det er en helt forfærdelig følelse, ikke sandt? Du åbner øjnene, og det første du mærker er den der dunkende smerte i nakken, eller stivheden i skuldrene, der bare får dig til at tænke, nej, ikke endnu en dag som den her. Helt ærligt, dårlig søvn har så stor en indflydelse på resten af vores liv. Det efterlader os udmattede, i dårligt humør, vi har svært ved at koncentrere os på arbejdet, og lunden bliver bare kortere over for vores nærmeste. Og ved du hvad? I årevis troede jeg, at det var stress eller min madras, der var problemet. Men faktisk gik det op for mig, at disse problemer utroligt ofte skyldes en simpel ting. Dårlig justering af rygsøjlen i løbet af natten, alt sammen på grund af almindelige hovedpuder, der simpelthen ikke giver den støtte, vi har brug for. Din nuværende hovedpude er måske den virkelige synder bag dit daglige ubehag. Det er på tide at sige farvel til de urolige nætter, hvor man vender og drejer sig uden at finde ro, og til de smertefulde morgener, hvor man skal bruge 3 kopper kaffe bare for at fungere. Forestil dig, hvordan det ville være endelig at få en dyb og virkelig genopbyggende søvn, hvor hver morgen betyder friskhed og ren energi. Det er præcis derfor, jeg gerne vil fortælle jer om min opdagelse i dag. Det er Derilla Ergo-puden. Helt ærligt, det har været en revolutionerende løsning for mig. Klik i øvrigt på linket i beskrivelsen, hvis du vil se, hvordan den ser ud, mens jeg fortæller om den. Den har et unikt design, formet som en sommerfugl, og i starten tænkte jeg, det var da en sjov form. Men det er ikke bare for syns skyld. Det er videnskabeligt udtænkt for dit velbefindende, og det er det, der gør hele forskellen. Takket være dens memory skum med høj densitet, tilpasser Derilla Ergo sig millimeter for millimeter til formen af dit hoved og din nakke, hvilket giver en helt personlig støtte og optimal trykaflastning. Kan du se de der støttevinger i siderne? De er specielt designet til at reducere spændinger i skuldrene, hvilket hjælper med at opretholde en naturlig linje i rygsøjlen. Og det bedste ved det hele er, at uanset din soveposition, om du er som mig og sover på siden, eller om du foretrækker at sove på ryggen eller endda på maven, så tilpasser Derilla Ergo sig i realtid for at give dig uovertruffen komfort og konstant støtte hele natten. Og der er en anden genial ting ved det her intelligente design. Det fremmer en bedre vejrtrækning ved at åbne luftvejene, hvilket faktisk kan hjælpe med at reducere snorken. Så det betyder roligere nætter for dig, men bestemt også for din partner, hvilket er et kæmpe plus. Derudover har nogle modeller en indbygget køleteknologi, der leder varmen væk og sikrer dig en behagelig kølighed hele natten igennem. Så det er slut med at vågne svedig og lede efter den kolde side af puden. Den er også lavet af allergivenlige og åndbare materialer, så den er ideel, hvis du har følsom hud ligesom mig. Det bidrager virkelig til et sundt og rent sovemiljø. Jeg kan slet ikke understrege nok, hvor vigtigt det er med en god justering af rygsøjlen. Det må virkelig ikke undervurderes, for det mindsker presset på led og muskler. Det fremmer en bedre blodcirkulation, og det giver endelig din krop lov til at slappe helt af og restituere. Med Derilla Ergo køber du ikke bare en hovedpude. Du investerer i dit helbred og dit velbefindende på lang sigt. Det er virkelig mere end bare sengeudstyr. Det er et løfte om fredelige nætter og energiske dage. Forestil dig at vågne hver morgen helt uden smerter, med nakkemusklerne perfekt afslappede og hovedet klar til at angribe dagen. Det er den virkelighed, Derilla Ergo har givet mig, og jeg er ikke den eneste. Kunderne fortæller om en utrolig forvandling af deres søvn. De taler om dybere søvn, massiv reduktion af smerter og en generel forbedring af deres livskvalitet. Så slut dig til de tusindvis af mennesker, der allerede har valgt Derilla Ergo for en bedre søvnkvalitet. Lad ikke dårlig søvn styre din dag og ødelægge dit humør længere. Giv dig selv gaven af en genopbyggende søvn og et sundere liv. Derilla Ergo er sandsynligvis den klogeste investering, du kan gøre for dit velbefindende i år. Så vent ikke længere. Det eneste du skal gøre er at klikke på linket i beskrivelsen for endelig at sove godt. Bestil din nu og forvandle din søvn. Din krop og dit sind vil takke dig. Tro mig på mit ord.